Velkommen tilbage. Det er endnu en video. Det er bagni i skovbanen i dag. Vi skal prøve at se, om vi kan skyde par eller bedre. Lidt modvind. Så den skal bare sendes afsted. Blev den også bare lidt i venstre. Hopper der. Yes. Den kan spilles, men vi kan godt være lidt uheldige med det lange restdag. Hverken det værste eller det bedste leje, vi har fået. Sådan lidt gennemsnitligt træls, tænker jeg. Men vi har 119 tilbage. Lidt ind i vinden stadigvæk. Jeg tænker egentlig bare at slå en fuld pitch. Det er en god retning, det der. Sæt dig. Lidt langt, tror jeg. Og en okay chance. Jeg er på første hul i den her video. Har I spillet skovbanen før? Det kan I lige kommentere, mens jeg potter. Lidt højre og venstre. Det var det dog. Ja, men en nem par. Så er runden ligesom i gang. 138 spiller 136. En lille smule medvind. Så et lille 9'eren, det vil være okay passende her, tror jeg. Ja, det er sådan en, der man har lyst til at gå efter den jo. Man står ikke andet end 2-3 meter fra venstre kant af. Og den der store klamme bunker derovre. Så gå ud. Kongeslag. Ikke drømmetræffet, men det er lige med, når den ligger der. Ja. Her har vi jo faktisk en rigtig, rigtig god chance her. Held og hos dem her. Ja. Ja. Lidt venstrefald. Ellers meget lige. Så umiddelbart positiv suk på. Sådan. Birdie på det fedeste hul, synes jeg. Det kan ikke være meget bedre. Minus 1 efter 2. Ja, det hul her, det har jeg også sådan lidt en blandet vibe med. Man er nødt til at klemme den rundt her, så man ikke skal have alt for langt ind i sit anslag. Og den green, den er så sindssygt aflang, så står den i bagkanten, så kan du nemt få sådan 35 meter mere. 30-35 meter mere i hvert fald. Så måske en fade lige på hjørnet der af træerne. Så fader du bare, eller du kan. Klasse. Høj klasse. Hvad fanden sker der? Det går sgu da godt det her. Lige midt i striven. Det er altså lækkert. 135 tilbage. Som vinden har lagt sig lidt nu. Man har ikke lige sådan den der nedkøling, man er godt lige kunne bruge. Det jeg sagt, at vi spiller i 29 grader. Så det er sgu rimelig varmt, må man sige. Blev der. Ja, den er på. Måske lidt lang. Husk dem her også, det er god karma. Det passede faktisk rigtig godt. Hvad fanden? Skal det regnvejr? Det var der nok ikke nogen, der lige havde forestillet sig, der skulle komme nu.
Ja, vildt nok. Lidt venstre højre. Vil jeg tro. Lidt for hård til at tage breaket der. Ærgerligt. Men jeg er nemt bare på et bøvlet hul. Så det ikke så bøvlet ud, når man kun havde 135 ind midt i fairwayen, men det er også et perfekt udslag. Mega fedt hul det her. Så en driver lige ud i banen, og så forhåbentlig langt nok til at komme ned ad bakken. Der kan man godt lige få nogle ekstra meter. Men jeg tror alligevel, der skal et okay brag til at nå den her så. Fint bud. Bare den ikke hopper alt for meget højere. Umiddelbart ikke. En god carry på den der. Så er det også lige midt i cash. Jeg ved ikke, om man kan se. Kan man sgu nok ikke. Så må I stole på mig. Så hurtigt jeg visker, så er der vist stadigvæk et stykke ned til 200 af føjter. Og så er der ikke 254 til stok. Det er sgu langt nok til noget af det, jeg har. Der vil jeg så gerne have ind. Så man vil selvfølgelig bare sige, bare tage din trævut og hakke den derned af, men jeg synes sgu ikke, jeg slår den ret godt. Jeg har ikke meget selvtillid med den. Men det har jeg med den her. God gammel træjern. Det er bare at få knaldet den sted. Hold da kæft. Men det har jeg med den her. Idiot. Nå, ja, der var der trukket den der, så man kunne forstå det. Ja, jeg er simpelthen helt nede ved greenkeeper-stien her. Det var ikke lige mens jeg skulle spille, jeg regnede med at skulle køre på den. Kan jeg nå at skyde den her? 16 meter. Nok til det der lange krudt så. Ja, heroverfra måske. Ja, det var bedre. 65. 61, men spiller 65, så den går noget opad. Lad os få slået den her tæt på. Det fortjener det drive der. Det skal ikke lige, hvad det var for noget endeslag gang i. Den er for lang. Er den ikke? Tror jeg. Mindre den spænder helt vildt. Ikke det bedste leje. Jamen det får mig da sidder og tænke på, hvad jeg sagde på sidste hul. Du ved, hvad fanden sker der? Det går sgu da godt det her. Ja, hvad fanden sker der? Nu ligger du her. Skiner i for en par. Ej, latterlig hop. Der var det slået perfekt. Ja. Lidt arbejde for en par nu. Lidt højre venstre. Ja, ingen tvivl. Midt i koppen. Fint par. Snakker vi ikke mere om det. Og videre til næste hul. Så er det så lækkert, der var overskyld lige før. Den siger 154, men spiller 249. Der er ikke meget vind, men det der er det ikke her ind i, så jeg vil egentlig tro, sådan en almindelig driver simulator, der har jeg sådan cirka 245-249 meter carry. Så lad os se, om det ikke passer nogenlunde. Vi er bare for i nærheden af green, så har vi en god birdie chance. Nej. Ja, det ligger derovre. Det er det, man står og holder igen. Fordi man er bange for at slå den over greenen. Altså, fanden kan næsten ske ved det. Der er plads bagved. Nå, lad os se, hvad vi har. Sådan et halvfæsen leje. 29 meter. Ja, okay, green er arbejdet med, så kan jeg sgu egentlig bare have den til lige at lande ind, og så lade den trille. Der er ikke meget at stoppe i heroverfra. I hvert fald ikke med den der. Ja. Det var svært leg. Ja. Jeg tænker altid, når jeg er på det hul her, at
det er sådan en god birdie chance, men du skal så stadigvæk have slået nogle slag, der er bare lidt over gennemsnittet. Ikke fordi det er det længste pot det her, men alligevel, så er der ikke noget, der er garanteret her. Lidt venstre højre. Meget fart. De er sgu hurtigt, de greens her. Nå, en par alligevel. Trods et sløjt udslag. Og et svært lege i anden slag, hvor jeg tog fejl af vinden på sidste hul. Som om, det ville også give mening, fordi da jeg spillede hul 7, der ligger lige derovre, der var der modvind i anden slag, og den går den vej der. Så det er sådan set bare noget sidevind her nu. Jeg tog på, at der var medvind. Og det er et langt hul. Der skal et godt slag til, for man ikke har et langt anslag. Men hvis der er nogen, der kan, så vil jeg gerne høre ned i kommentaren. Fordi jeg tror ikke sikker på, jeg kan. Pace. Flyv. Ja, over bunkeren. Men det er så dumt, fordi der er jo fin plads i venstre side her. Det var ikke lige drømme stedet der ligger. Nu kan jeg i hvert fald ikke gå på i 2. Så vi skal bare lige have chippet noget færge ind igen. Op til en 100 meter, der tror jeg, at jeg kan herfra. Så åbner der altså mulighed for, at jeg kan have en wedge i hånden igen. Super, det der. Der er omkring 100 meter. 106. Det er det, jeg snakkede om med pinplaceringen. Hvis den står længere tilbage, så kan man hurtigt få mange meter på, når green den er så lang. Fordi vi er lige uden for 100 meter. Nå, 54'eren. Tæt på. Par videre. God retning. Pas. Jeg har en chance. En lille smule lang, men det er helt fint. Det kan vi godt få noget ud af det der. Om ikke andet, så må vi æde den bogey der, og så må vi jo se, om vi kan lave en birdie mere på vej ind. Lidt arbejde tilbage for en par. Men sådan som vi lagde i drivet, så er det fint. Det er ikke umuligt. Lidt højre venstre. Der er en lille smule hele vejen til ud så. Nej. Det var trukket. Det var fandme dumt. Ja. Det er en svær par sådan en der. Når man misbruger et slag derude. Nå, tilbage par. Nå, nu skal vi have slået et skarpt drive her. Det er ikke rigtigt, der har været en siden hul 13. Det er ikke lige den her, der har sat mig op i de bedste positioner. Man kan da her stemple ind nu. Ja, til slutspurten, det kunne da være lækker nok. Det gjorde den i den grad også. Løb og rul, alt hvad du kan. Jeg tror, det er høj klasse, det der. Men ja, den er sgu ikke sådan helt lang nok i dag til, at jeg kan nå dem her. Det er sådan så lidt irriterende. Jeg tror, fairways de er lidt bløde. Jeg tror, de er blevet vandet godt. Men det er stadigvæk 52 til midt. Det kan jeg jo ikke nå med en skid. Hvad siger den så op til bunkeren deroppe? Omkring 200. Så jeg vil egentlig godt kunne... Jeg skal egentlig bare slå 5 i andre op, jo. Så ved jeg, at jeg ikke er langt nok. Bare retning mod bunkeren derovre. Højre. Sådan der. Så har jeg i hvert fald et... Der ligner et kortjern eller en wedge. Lad os se, hvad vi har. 117 spiller 121. Vindmøllerne sagde en lille medvind. Hvis de siger det, så ser jeg en lille pitch. Det må passe okay her. Det er trukket. Hold dig for Silvan. Jeg ved ikke, om den er for langt, den der. Jeg gør det heller ikke nemt for mig selv. Nu skal jeg også bare lige slappe lidt af. Så var det vist heller ikke værd det her. Jeg skal også lave 3 nedsætsmærker. Det er også lækkert, at jeg skal potte over et nedsætsmærke, som ikke er mit. Der er en solid undskyldning, hvis den ikke går i. Lidt. Højre venstre. Hvor fandme hurtigt den der. Ingen tvivl.
Ja, men en par. Der er sgu altid lige, der er lige et eller andet, der er lidt sløjt på et eller andet tidspunkt på hunden lige nu. 144, spiller 139, højre og venstre vind. Jeg tror nu alligevel, jeg skal have lidt mere på, end det der 139 meter slag. Eller jern hedder det. Jeg prøver en 8. Ja, længden var okay. Retningen den var skidt. Ja, længden var god, men retningen den var ikke så god. Så vi er den her tæt på. Yes, okay. Jeg triller lidt langt, men det går. Lidt, men står i hvert fald. Yes. God par. Ja, sidste hul. Den er kun 3,20, så det bliver bare 3'eren ude i banen. En lille fade. Så bare kort af bunkeren, så er jeg faktisk fint tilfreds. Hey, 132, spiller 129. Lidt ind i vinden. Fødderen lidt under bolden. Der vil alligevel nok komme lidt til venstre her. Kommer ikke ret meget venstre. Nå. Ja, lidt arbejde for en par nu. Shit. Helvede Mike. Der var lige et fald på green, jeg ikke lige havde set. Rimelig kort efter koppen, så den blev ved med at gå til venstre. Ja. Så er det sgu lige pludselig lang parpot, vi har. Det er sådan set det her pot, der afgør, om vi egentlig gør det, vi kommer efter. Ikke meget break på. Op ad bakke. Helvede. Lige spændende nok. Men en par på 9. Eller 18 hedder det. Som er vores 9. på den video her. Så jeg klarede den i par eller bedre. Ikke lige drømmescoren, men det er hvad det er. Og det er golf. Golf for Mike. Tak fordi I så med. Husk at like og subscribe. Det er sin næste.